Det er kommunal landsforræderi, og det vil jeg ikke have. Må man tegne en profil, der ligner en, der hed Mohammed. Men jeg vil gerne være i form og blive lidt hot. Men folk de snakker... Her vil du være venlig at fjerne alt, hvad der hedder papir og blyanter her fra kommunekontoret. Tak. Og tutti frutti bager. På 71,90 MHz, som sender fra originalens kælder på Åstvej, hvor vi kæmper dag og nat. Du er for fed til det her sted. Her vil vi kun have tynde med. Jamen, jeg starter med at sætte kartoflerne over at koge. De er naturligvis skrællet først. Ja, og det er vel så for egentlig at tage alt det her grønne væk, det er fra kartoflerne, som jo ikke er særlig sundt. Og når din krop har fået nok af mad fra den offentlige institution. Ip Michael! Ip Michael! Nej. Jeg sidder nede i kælderen sammen med en støder og hans familie, der kigger på. Vælling, torsk og biksemad. Puha, puha.